Even using the most advanced types of pills, only 1 in 100 biomedicine molecules passes through the body and arrives at the intended target. Of all the obstacles medicine meets on the way, the gut wall is the most insurmountable. Danish researchers now plan to disguise molecules so they can reach their target. Man kan se tarmen som en del af vores af det, der vender ud af kroppen, altså det vil sige ligesom vores hud, hvorimod vores side, hvor vi har vores blod og så videre, det er inde i kroppen. Og tarmbarrieren udgør en barriere, der skal holde molekyler væk, der vil være giftige eller kunne fremkalde sygdomme i vores krop. The gut wall is a layer of closely linked cells. This keeps large molecules out until they have been broken down into smaller ones that can be absorbed and used as the body's building materials. Large molecules, including peptides such as insulin, must be disguised to pass through this gut barrier. Og det gør vi ved at modificere peptiderne eller formulere dem på en måde, hvor at de bliver maskeret i deres natur, og de ting, vi laver, det interagerer med vores biologiske system på en måde, hvor at vi egentlig bypasser den naturlige måde, som kroppen prøver at holde molekylerne ude. The researchers use 2 methods to do this. One is disguising the peptides so that they are like the substances the gut normally absorbs, such as ethanol. Vi vil arbejde med at modificere peptider, der udgør lægemidler, så de egentlig fungerer lidt som deres egen trojanske hest. Sådan at når de møder tarmbarrieren, så har de en fysisk-kemisk karakteristik, der gør, at de egentlig er i stand til at transportere sig selv indover. Når det så er kommet igennem barrieren, så vil den her trojanske hest falde fra hinanden, og den aktive forbindelse af peptidet vil blive frigivet i vores blodbane. Alternatively, researchers will put the medicine into tiny nanocapsules that are chemically designed to penetrate the gut barrier. Man kan også forestille sig, at der bliver åbnet, kapslen åbner sig op, efter den er kommet ind, og så får du frigivet molekyler, der har tags, der binder til bestemte receptorer på bestemte celler eller organer. To monitor which design is optimal for getting medicine through the gut wall, the Danish researchers are collaborating with experts from Harvard University. Vi kommer til at bruge avancerede mikroskopiske teknikker og de bedste mikroskoper i verden i samarbejde med de partnere, vi har med i projektet, til at få en molekylær forståelse af, hvordan er optag og hvordan er transport i cellerne, både på modelsystemer, men også på vævsniveau. And the goal is clear. This new knowledge on transport across the gut barrier should lead to better treatments in the future. I dag ligger man omkring 1% på nogle af de stoffer, som man gerne vil levere oralt, og hvis vi kan få bragt det op til 10%, så vil det markant ændre på hvilke stoffer man kan tænke sig kan leveres oralt fremover. Det vil være et væsentligt fremskridt for lægemiddelindustrien generelt.